Her i baggrunden, der kan I se en af de broer, som jeg ikke har fået besejret endnu. Det er en rigtig, rigtig svær bro, hvis man har højdeskræk. Det er den, der går over Ringvejen herude i Herlev. Og jamen, jeg er kommet sådan en tredjedel vej ud på den, og jeg kan komme over den, hvis jeg holder stivkrampeagtigt fast i nogle andre, og så nærmest løber over. Men min mål er, det er at komme over den her bro alene i stille og roligt tempo, for det kan jeg godt. Men det, der sker nu den her side, kan jeg komme lidt længere op på den. Nu er det som om, at det bliver for bart herude i siden. Allerede nu synes jeg, det er blevet for bart herude. Jeg aner ikke, hvad det er. Da jeg stod dernede før, der tænkte jeg bare, den lille pissebro, der fandme sammen med Tilda. Og der havde jeg at gå på mod hele verden. Og så når jeg kommer til trin nummer 100 den her vej fra, så går den ned, og fugelsne dækker alt det tomrum i siden. Så begyndte min vejrtrækning bare hurtigere. Så er det som om, at jeg stivner. Men det jeg gerne vil, det er inden sommeren, så vil jeg gå op, så vil jeg stå deroppe nogle sekunder, og så vil jeg gå ned på den anden side. Jeg gad godt bare, at jeg slet ikke blev mærke i at gik over en bro. Det er da så naturligt, som det nogensinde kan være. Men når du har højdeskræk i 30 år, og det aldrig er blevet bearbejdet, så er det bare ikke lige sådan at komme op over. Man kan ikke bare tage sig sammen. Men jeg har fået en masse gode råd af Martin, som er og hjerneforsker. Og når man ved baggrunden for, hvad det er, der sker i hjernen, så mener jeg også, at det er nemmere at arbejde med det. Jeg ved, når jeg når hertil, så er det en fejl. Det er en indøvet vane, at jeg siger til min hjerne, at den skal starte kampflugtsystemet. Jeg siger til min hjerne selv, at der er en fare. Og det er det, jeg skal arbejde med. Jeg skal blive stående. Angsten. Velkommen. Det er svært. Og så skal jeg bare stå. Og så skal jeg gå lidt længere ud på trappen eller broen. Og igen stå og mærke, hvordan det er her. Jeg kan mærke, at jeg trækker vejret hurtigere. Men så det er sådan, at man kommer af med angsten, det er at stå i det. Blive stående her, om jeg så skal stå her en time. Stå her, indtil jeg finder ud af, at angsten også går væk igen af sig selv. Det er lige meget, om jeg står her eller deroppe. Angsten forsvinder igen af sig selv. Og så kan det være, at den tænder igen og slukker igen, når man bliver drønhamrende træt af det. Men din krop bliver nødt til at forstå, at det går væk af sig selv igen. At det ikke er farligt at stå her. At det er bare noget, du har fortalt din hjerne så mange år. Men altså, det er mit mål. Jeg håber, at jeg fuldfører. Jeg skal fuldføre. Det er for sindssygt det her. Så følg med her, hvis du vil følge, om jeg klarer det. Lad os lige sige, inden august.